Så er det altså Mikkel vinder disciplinen. Mikkel, der ligger sig i spidsen. Men jeg er ret sikker på, at Mikkel vil gøre sit ypperste, men jeg er også ret sikker på, at Nikolaj kommer blæsende i den her disciplin, når det bliver hans tur. Efter Mikkel Eik, så er det Kim Holm Mathisen, der skal holde sig klar. Men lige nu, øjeblikket til anden plads. Kom til Leik! Mikkel Eich, der er kommer i den nej publikum. Hjælp ham på vej her. Han har altså ikke godt et niveau, men bare tag pengene af det.